Yes, så kører vi. Visdomesteren viser, hvad den ægte stormester har fundet frem i dagens anledning. Man kan sige en lille gnist. Og så kører vi bare. Det er et batteri i en papkasse. Det er cirka 2 meter gange 2 meter gange 1 meter høj. Og der er 1000 milliarder skud i. Og det er jo føreren af krudtet, der har i anledning af, at det er nytår, og i anledning af, at finansministeren har... Okay, jeg smutter. Er det rigtigt, det der for? Er der så svært det? Der står der endnu og bruser. Er du åndssvag, for hvor det er fint.